I den her video vil jeg vise, hvordan at du retter menupunkterne herop til den tekst, du gerne vil have. Hvis vi er under kontrolpanelet her, så går vi over venstre side over vores menuer herover. Der holder vi musen over den, der hedder udseende her, og så går du ned og vælger menuer. Under menuerne kan du se, at her har vi alle de menu-ikoner, der er oppe i den bjælke. Hvis du så gerne vil rette arkivnavnet for eksempel, så trykker du på den lille pil, der er herovre. Den får så sådan her ned. Der kan du se, der står arkiv her. Og vi kan så skrive noget andet. Vi kan skrive nyheder for eksempel. Så trykker vi på gem menu heroppe. Og så går vi ind og opdaterer. Og så kommer den til at hedde nyheder i stedet for arkiv. Hvis du så gerne vil have ændret rækkefølge på dem, så kan vi sige, at der er sådan en mus, den er blevet til sådan en med pile til alle til siderne. Og det betyder, at man kan rykke rundt på dem, som man gerne vil. Så her, der kan vi sige, at vi vil gerne have, hvem er vi før nyheder. Så flytter vi rundt på de to, trykker gem, menu, og de er så blevet rykket rundt. Således ændrer du på bjælken deroppe. Vi ændrer bare lidt tilbage nu. Kan I vise os her. Arkiv. Gem menu. Og prøver vi op i sådan. Og så er den tilbage, som den var før.